Jeg hedder Ditte Marie Bagmand Lund. Jeg kommer fra LAU i Horsens, Liberal Alliances Ungdom i Horsens. Liberalismen opstod i 1700-tallet med en enevældig konge, som bestemte alt for meget, og ikke altid på befolkningens præmisser. Derved opstod liberalismen, hvor liber betyder frihed. Liberal Alliance startede derimod i 2007, blev dannet af Naser Khader og Anders Samuelsen, hvor Naser Khader han i starten var leder i det, man kaldte Ny Alliance på det tidspunkt. I 2008, der skiftede man så over til Liberal Alliance, og Naser Khader han træder af, hvor vi så får Anders Samuelsen som leder. Vi står rigtig meget inden for frihed. Jeg har stået. Tænd. The one that I came with, she had to go, but you look amazing. Vi skal have fri konkurrence og fri vækst i vores samfund. At vi skal have frihed til at vælge, og at vi skal have frihed til at tage ansvar for det, vi vælger. Og det er derfor, jeg går rundt i den her meget pæne dragt, det for at signalere, at jeg har frihed til selv at vælge, hvad det er, jeg tager på. Og tage ansvar for, at jeg har det her på. Så hvis jeg vil gå rundt nøgen, så har jeg frihed til det. Lige nu arbejder LAU rigtig meget med, at vi skal have lov til at være besiddelse af stoffer. Det skal være legalt. At der skal sælges stoffer på apoteket, fordi så tror vi nemlig, at bandeaktiviteten i vores nærområde det bliver lavere. Og det siger ligesom noget om, at vi selv har frihed til at vælge, hvad det er, vi putter i vores mund. Det skal staten ikke komme ind og blande sig i. Og velkommen til Anders Samuelsen. Du er jo født og opvokset i Horsens. Ja, det var jeg, før jeg dannede Liberal Alliance med Naser Khader i 2007, og jeg er kandidat for Venstre i Horsens. Fortæl mig lidt om Liberal Alliances mærkesager. En af vores vigtigste mærkesager, det er lavere personskat. Vi vil gerne have, at personskatten skal ned på under 40%. Derudover vil vi gerne have mere vækst, mere effektivitet i den offentlige sektor og mere frihed under ansvar. Har du tænkt dig at få det formidlet i samfundet? Vi arbejder blandt andet med mere frihed til alle, så alle kan gifte sig med hvem de vil. For eksempel så skal homoseksuelle har ret til at gifte sig, og det er op til den enkelte præst at bestemme, om de vil blive.